Hej, godmorgen. Vi starter med at synge nummer 77. Tit er jeg glad. Aktivitetsweekend den her weekend, og der er studentertema, og vi skal på vognture, og vi skal lave huer klokken 4 på lørdag, og det bliver pissefedt, og vi skal bare alle sammen være der, og det bliver sygt fedt. Yes. Hvad for en var din øl? Ja. Der er seriøst ikke noget bedre end en badebajer på en fredag. Det er fandme også det bedste, du har lært mig. Skål. Skål. Er det i aften? Jeg ved i aften. Du ved sgu da godt, hvad jeg mener. Ja, men hvad vil du have, jeg skal gøre? Måske du kunne gøre andet end at bare stå og glo på ham for lang afstand af. Det er sådan ret fucking creepy. Vi snakker sgu da også, altså... Hvornår? Altså sådan, måske du kunne prøve så at tage noget initiativ til det for første gang. Sådan, nogensinde. Jeg ved ikke, ja. Altså... Jeg tror også, vi skal ned til de andre i gangkøkkenet. Så... Snakker du udenom? Ja. Skål! For os, der bliver jagtet og ikke jager, som man siger. Jeg tror mere, som du siger, ikke? Vi kan godt starte med at dele jer op i to hold, og I må selv dele jer op, så der er et hold, der står over for hinanden herovre, og et hold, der står over for hinanden herovre. Vi tænker nu, at vi har fået huer på. Starter vi lige med fælles bassarm i 10 minutter. Fornuftig lige her. Ja. Hun er også fra landet. Der gør vi jo ikke sådan noget. Du er også fra landet, så... Hvad mener du? Det er jo ikke et argument, Lasse. Det er du bror. Hvad mener du? Altså Kasper, jeg tror han er på jagt i aften. Jeg tror han har haft en lang tørkeperiode. Det er jo også Eva. Ja. Hun er jo altid. Mener du det? Har du set? Okay, seriøst, siger den legemand, som sådan aldrig kan score. Nok egentlig bare jaloux over, at det ikke er dig, hun er efter i aften, eller hvad?
Seriøst? Det var jo bare... Det var så ikke meningen, at jeg skulle kysse med Eva. Okay. Altså, meningen var, at jeg skulle kysse med dig. Okay. Kasper, jeg tror, han er på jagt i aften. Jeg tror, han har haft en lang tørkepøl.